Der findes simpelthen ikke noget federe end sådan en morgentur, hvor det er, man er ude at gå med nogle af sine hunde. Her har jeg taget tre med, og jeg vil egentlig godt give et lille fif også nu her, når vi er her alligevel. Jeg har lige gået en hel runde og været rundt. Nu er jeg gået ind på sådan en slags holdeplads, kan man sige det. Der kommer vand hernede. Der kommer vand hernede på et eller andet. Bare en lille bitte vandpyt, ikke? Men der kommer faktisk vand, fordi det dræner op fra marken. Og hernede der er bækken, som, hvor der også er begyndt at komme lidt vand i. I kan se, det render. Og så er der sådan en holdeplads, der egentlig er lavet her. Til når vi har været ude at gå, så går vi derop bagved, ikke? Kunne give et lille fif med sådan en ung hund, som Vilma her. Fordi hun kan godt være... Hun er sådan en type hund, som godt kan være lidt vild i rumpetten, lad os sige det, ikke? Så hvis du sætter hende sammen med de forkerte hunde og forkerte, det er dem med lige så meget eller mere krudt i rumpetten end hende, så løber hun stærkt og kører bare derudad. Men jeg vil gerne have lært hende 100% at være rolig, altså når vi tuller. Ligesom det her tulle, ikke rolig, hun er rolig nok. Det er ikke nær det, men det her tulleværk, hvor I kan se, der er taget Ibi med der. Så tog hun lige ørerne tilbage, så hun hørte sit navn. Og så tager Ishi herover med. Det er to ældre. Altså det er to, der er lidt oppe i alderen, ikke? Når vi taler 5, 6, 7 år, altså oppe i den alder der. Hvor at, de kan jo vise en vejen til, at hvis jeg gerne vil have en tullehund, altså det er det, hun gør nu, ikke? Hun spiser lidt græs, der er sukker oppe i toppen af græsset, specielt om morgenen. Det er det, de går og laver. Det er faktisk det, de går og spiser nu her. Dem alle tre. Nu skal lige se, om man kan se ham herovre. Men det gør han faktisk også derovre, ham Easy. Men hele min idé med det, som jeg siger, det er simpelthen for at få hende til at tulle mere og mere og mere. Og så tager man selvfølgelig et par voksne hunde med, som der kan det. Det er jo dem, der viser vejen. Der er ikke nogen fædre i verden til at opdrage / træne hunden end hunden. De kan jo finde ud af det. De ved, hvad det er. De ved, hvordan de vil have tingene, de skal være. Og nu har vi gjort det her så mange gange, så derfor er hun selvfølgelig super god til det. Ikke? Hun kan også gøre det med alle mulige andre hunde. Men tager jeg for eksempel Vilma og Windy. Windy, det er hende, man kan følge ind i vores online hundetræning, for hun er en lille bitte valg. Hun er jo så blevet ældre end hende her nu. Men hun er også en hund, der sådan, nå, dig gider sgu da godt, og vi kan da give den gas, og vi kan løbe meget derudad. Men og det kan også være fint nok, men der vil jeg bare kunne gøre det på en sådan måde, at jeg egentlig siger, hey, tøser, så er det nok, så er det noget ro på, ikke? Så I også gør det. Det er jo ikke, fordi de ikke må lege og løbe efter en anden. Det må de gerne. Og der fandt du lige noget et eller andet der, var. Det var godt. Det var hyggeligt med den skat. Vi kan gå videre herudad nu her, så går jeg bare, så ser vi, om de følger med, ikke? Jeg går lige ud på engen igen. Så kan vi lige vise godmorgen til mig nu. Så kan vi se, om de der hunde, de kommer. Hvad hedder det? Det er ikke fordi hunde, de ikke må løbe og lege vores hunde, fordi der er mange, der tror, at det må de jo ikke. Og det må de super gerne. Det de ikke må, det er, de må ikke lege med lyd på. De må ikke lave den der, løbe efter hinanden, og bide hinanden i nakken. Altså, de må ikke bide hinanden i nakken. Sådan, du ved, som hunden faktisk rent faktisk gør. Men det vil jeg ikke have. Og jeg vil heller ikke have, at de... Hvad kom med der, ikke? Kom der en der. Nu kan I se her, der er en til. Og hvis vi lige vender om her, så kan jeg se Ishi-drengen der. Han er også på vej, ikke? Og der er faktisk ikke kaldt på dem. Jeg går bare. Fordi at de ved godt, det er sådan her, det foregår, ikke? Men hvad er det? Hvorfor er det, jeg ikke vil have, at de har lyd på? Det her. Fordi hvad er det, der kommer efter lyd? Der kommer bidet. Og du ved. Og så er vi allerede oppe i en leg, hvor det er, jeg siger, det er ikke cool, skat. Jeg skal nok købe mad til dig. I behøver ikke at slå hinanden ihjel for at få noget at æde, altså i gåseøjne. Og det er ikke fordi, jeg siger, at det er, at vores hunde er ulve, fordi det er de ikke. Det har de været engang, jeg skal komme efter dig. Og der er de vokset fra. Men der ligger stadigvæk uinstinktet jagten i dem. Der ligger der i alle hunde, lige fra Chihuahua til Store Grand Noir. Det er sgu det samme, ikke? Nu kan jeg lige herude. Men
Men grunden til, at jeg egentlig tager, som jeg siger, de to andre voksne med, det er for at få hende til at blive dygtigere og dygtigere til egentlig bare at, tulle. Så det bliver normal adfærd for hende, ikke? Og det der, det er bare noget, de elsker, ikke? Ind at blive væk i alt det der, ikke? Det går skæv, hvor bliver han af? Hva? Sådan der. Så det var bare det. Så lege, det må de gerne. Jeg vil bare gerne have, at det er, vi også lige lærer tullelejen, ikke? Så vi ses derude. Fortsat god dag.